Vi er klar med et rigtig godt program til jer derude. Jeg hedder velkommen til Glad, jeg hedder Jeppe. Og mit navn er Tobias, og vi er dine to glade værter i dag. Brian Jensen og Brian Jessen og min medvært Tobias har udfordret hinanden i en lille quiz. Og så har vi også et spændende historie om en af vores kolleger. Og det kan I se til meget, og det kan I se til senere i denne udsendelse. Og Brian, Tobias, er det ikke noget med, at du er dig og Brian Jensen og Brian Jessen er fan, I er fan af et eller andet? Det er nemlig rigtigt i hvert fald. Altså, det er nemlig fuldstændig rigtigt, fordi hvis der er noget, som aldrig går af mode, synes jeg, og som mine to kolleger Brian og Brian, så er det i hvert fald gamle danske film. Og et eksempel er, at Olsenbanden, synes vi, at den aldrig går af mode. Og vi er jo så heldige, at vi er to gange Brian og undertegn. Vi er kæmpe store Olsenbanden-fans, så derfor har vi udfordret os hinanden i hvor meget vi egentlig ved om Olsenbanden. Og hvis du også er stor Olsenbanden-fan, så kan jeg i hvert fald anbefale, at du ser med her. Jeg er Olsenbanden superfan. Jeg er Olsenbanden superfan. Jeg er Olsenbanden superfan. Ah, skal vi ikke lige finde ud af, hvem der er den allerstørste Olsenbanden superfan? Jo. Og det gør vi ved, at vi trækker nogle spørgsmål, som er placeret hernede i bogen. Og så håber vi, at vi alle tre forhåbentlig kan svare på det. Mm. Er I parate? Ja. Hvor bor Yvonne og Kjeld i de fleste film? I Valby. Jamen, jeg mener også, det er Valby. Kan I huske, hvad vejnavnet hedder? Det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke huske. Asta Nielsen-stræde, hvis jeg ikke tager meget fejl. Hvor mange skuespillere kan I huske fra filmen? Kan I huske, hvad de hedder? Jeg kan i hvert fald huske rigtig mange navne. Morten Grundvald som Benny, og Egon som... Og Sprogøe som Egon, og Poul Bundgaard som Kjeld. Poul Bundgaard som Kjeld. Og Kirsten Walter som Yvonne, og Jes Holsø som... Børge? Som Børge, ja. Og så er det Axel Strøby som kriminalassistent Jensen. Ja. Og Ole Ernst som kriminalassistent Holm, med undtagelse af film nummer 5 i Osmanden går amok, for der er det jo ikke Ole Ernst, der spiller kriminalassistent Holm. Men ellers kan jeg i hvert fald huske skuespillere såsom Hanne Løje, som havde nogle forskellige små biroller. Og så er der Bjørn Vad Boelsen, som spillede... Ja, og Ove Verner Hansen, som spillede Bøffen, ja. Ja, ham må man heller ikke glemme. Nej. Og hvad var det, han hed, ham der spillede Hallandsen? Der er jo flere i hvert fald, altså selve kapitalistgurken var jo Hallandsen, Bang Johansen og Holm Hansen Junior, eller John Morgan Rockefeller Holm Hansen Junior. I de fleste af Olsenbanden-film, der bruger Egon et par gummihandsker, en dåse talkum og en stetoskop til at åbne pengeskabe. Kirsten Walter, som spiller Yvonne i Olsenbanden, som er Kjelds kone, er en meget farverig person og går i forskellige kjoler og hatter. Hvilken blomst forbinder man typisk med Yvonne? Det gør man med den lyserøde marguerite. Det er i hvert fald den med marguerite'en. Den forbinder jeg også hende bedst med. Hvor mange danske Olsenbanden-film blev lavet frem til 1998? Er det ikke... 14. Ja, jeg mener 14. Jeg mener også, det er... Og så, selvfølgelig 14. Er der så også lavet nogle Olsenbanden Junior. Og så er der også lavet en julekalender, hvor det er Olsenbandens første kup. Ja, og Olsenbanden på de brune gulv som tegnefilm. Ja. Animationsfilm og Olsenbanden på de vand. Og der er også lavet en musical, hvor det var Olsenbanden og den russiske juvel. Ja. Og Olsenbanden på norsk. Ja. Ja, der er lavet på flere forskellige sprog også. Imellem 61 og 98 blev de lavet. Ah, den er også god, den her. I hvilken film bryder banden ind i Det Kongelige Teater?
Olsenbanden ser rødt. Ja, det er Olsenbanden ser rødt, hvor de brød ind i det kongelige teater, hvor de brød ind i til musikken. Ja. I Olsenbanden ser rødt fra 1976, der laver banden et kup i det kongelige teater, hvor de brød igennem muren for at stjæle minkvasen og kufferten med penge. Og de gør det i takt til musikken. I de fleste af filmene med Olsenbanden, der kommer Egon ud af Brisløse lille fængsel med en plan under armen. I dag er noget af vejen blevet omdøbt til Egon Olsens vej. Hvilken karakter synes du, der går bedst igennem? I hvert fald... Altså jeg vil jo sige, altså den der Egons karakter, hvor han er som Egon Olsen, der ikke alle sprog som Egon Olsen. Altså jeg synes, han er genial, fordi han har alle de planer, som han har, ikke også? Ja. Men jeg synes jo også, sådan som Morten Grundvald, der hvor han kan gå på den der specielle måde. Altså det, den specielle ganger, ja, tænker du på? Det synes jeg, og det samme med Kjeld, blandt andet de tre hovedpersoner der. Hvordan han, det kropssprog, de har, ikke også? Ja, der er jo også, det er jo i det, at sådan som Morten Grundvalds rolle, den har han jo fra en anden film af, jo. Og det samme med Poul Bundgaards. Det er jo ikke fra de film direkte Olsenbanden. De kommer faktisk fra blandt andet Martha. I siger den film, hvor de også spillede sammen alle tre? Ja, fordi for eksempel Poul Bundgaard, hvor han siger, ja, jeg skal nok. Det kommer faktisk fra den der Martha-film. Og det samme med hvad han hedder, Morten Grundvalds, hvor han også siger hans... Hvor han spiller den der hemmelige agent. Ja, skide godt. I den med slå først og slå bag fredefilmen? Ja, lige nøjagtigt. Og det er jo også derudfra, at deres karakter kom til Olsenbanden. Altså de tre hovedkarakterer plus Yvonne, hvis man skal tælle hende, de har jo bag til at være deres specifikke måde at sige tingene på. Hvad med bedst af de tre, det er Benny. Det er fordi han går i en tern jakke og gul sokker. Jeg vil nu sige Kjeld, fordi i hvert fald, han er i hvert fald det helt sjove hjemmemenneske, fordi han er jo under tøflen hos sin hustru. Ja, ved Yvonne, ja. I hvilken af disse Olsenbanden-film er de tre fra den norske Olsenbanden med i? Det er jo den, hvor de er brød ind i den der kiosk på Kongens Nytorv. Hvor han lige nordmand, han siger, jeg vil ikke hjem til Grimstad. Jeg vil hjem til Grimstad. Ja, det er i hvert fald i Olsenbandens sidste bedrifter. Ja. Ja. I hvilket år udkom den første Olsenbanden-film? 1968. Ja, jeg skulle lige sige, det er 68. Og den første Olsen... Nå, så er det mellem 68 og 98, de har lavet Olsenbanden. Ja. Men i 68, da den første Olsenbanden kom i biograferne, ja, der blev det jo ikke en succes. Den første de første tre... Det var tre, fire, tror jeg nok. Tror det var tre. Da de nåede til Olsenbanden i Jylland, der blev det først en succes, og så gik det altså bare fremad med at få lavet Olsenbanden. For så blev det en kæmpe succes. I de fleste Olsenbanden-film bruger Benny en dims, sådan en her, til at åbne de fleste dør og skaffe penge i automater. Hvem instruerer Olsenbanden-filmen? Erik Balling. Og hvem mere? Ja, det var både Erik Balling og Henning Bahs. Henning Bahs. Og jeg synes jo, nu har jeg jo lige været over her i sommerferien og se Olsenbanden-studiet. Mm. Jeg synes jo, det var fedt at komme ind i Yvonnes stue for eksempel også. Og se, hvordan Olsenbanden blev til. Ja. I hvert fald, jeg var nok den første af jer tre, der var derovre at se, for jeg var derovre i hvert fald sommeren sidste år. Ja. Det var i hvert fald, det var en kæmpe oplevelse, kan jeg i hvert fald sige. Det synes jeg også, det var en kæmpe oplevelse. Men jeg har været for nogle år siden op og se det, op i Viborg, i Yvonnes stue. Ja. Der var jeg også op og se. Der var faktisk en sjov historie, vi fik at vide, da vi var derovre her i sommerferien. Den pakke, som I ved, som Egon han kommer med hver gang, den lå inde på Yvonnes bord, eller inde på stuebordet. Ja. Så var der en der var rundt, der skulle se studiet, der bare havde taget pakken under armen og skyndte sig at smutte ud. Det vil sige, det gav så rimelig meget medieomtale. Det vil sige, at det gjorde så, at der kom rigtig mange besøgende til Valby og for at se Olsenbanden udstillingen. Men hun så finder ud af, at det bare var aviser, og ja, så får de selvfølgelig pakken tilbage igen. Så det var en lidt sjov historie.
så den blev gudskelov leveret. Tilbage, ja. I den allersidste Olsenbanden-film, i Olsenbandens sidste stik, der dør Poul Bundgaard. Og efterfølgende overtager Tommy Kenter rollen som Kjeld, mens Kurt Ravn ligger Kjelds stemme. Den er også sjov, den her. Hvilke bandemedlem går altid i midten? Benny. Med de gule sokker og tant, Jack. Ja. Og det er også altid ham, der kører bil. I alle sine forskellige biler, i alle sine forskellige biltyper. Ja, han havde biler, hvor forskellige farve. Ja. Hvad var det for en bil, de kørte? Det var jo en Primas, en Chevrolet Bel Air blandt andet. Ja. Der var også flere andre forskellige biler. Men den, som jeg husker bedst, det er den der Chevrolet Bel Air. Hvilken farve er Bennys bil ofte? Sort. Og der er også en hvid. Ja, og en rød. Ja, der var bare også en rød, det er rigtigt. I Olsenbanden på sport. Ja, i Olsenbanden på sport, der var den rød. Men der var jo også, hvor de kørte rundt i en, da de på vej til Jylland. Hvad er det for en bil, de der kører i? Ja, det er sådan en... jeg kan ikke lide... En kreaturvogn. Jamen, det er jo sådan en kreaturbil, men det er jo en Citroën rent faktisk. Ja. En Citroën, ja. Jeg kan bare ikke huske, hvilken model den hedder. Det er den, der bliver mast hos Mads Femøre, ja. Jamen, det var en kreaturvogn, for det var jo der, de trak konen ud af bilen. Ja, det er de rigtig gode. I Olsenbanden på sport fra 1975, Kjeld og Yvonnes søn Børge får en plads som trafikelev ved statsbaner, og tårnet fra filmen står på museum i Gedser. I den første Olsenbanden fra 1968 havde de tre bandemedlemmer elefanthuer på for ikke at blive genkendt, da de lavede indbrud i cigarforretning. Men det var den eneste film, hvor de var, alle tre var maskeret. Hvilken kup synes I, det var det mest kreative? Men det mest kreative, som jeg synes i hvert fald, det tror jeg nok, det bliver dem med, da det involverer Børge i nummer 6 i Olsenbandens sidste bedrift, og vi skal stjæle de der Bedford-diamanterne. Ja. Det mest kreative, ja, det er, at de bruger Børge. Ja, der hvor han sejler, hvor broen skal åbne for, at han kan sejle igennem. Ja, med både med en høj flagstang. Ja, men jeg synes også, altså det der var rigtig genialt, det var da de lavede det der på Det Kongelige Teater, hvor de skulle bryde igennem de forskellige murer der. Det synes jeg var en fed effekt, de fik lavet der. Det er også en af mine favoritter. Olsenbanden bedrifter, den var rigtig god. Der var bøffen skulle hejse Egon i vandet. Men det var Benny, der kom til at hejse Egon i vandet. Ja. Og så var det, at Kjeld holdt af døren for bøffen, så han kunne komme ud, så hele det, huset bræst ned. Og så var det også der, hvor de var klædt ud, Kjeld og Benny klædt ud som politibetjente, og Egon som fanger. I Olsenbanden går i krig for 78, ser man Egon stå ude på afsatsen ved Københavns Rådhus. Men det er en kulisse, som er lavet til lejligheden, for det er ikke det rigtige rådhusur fra Københavns Rådhus. Kan I huske, i hvilken film skal banden bruge en pølsevogn til deres kup? Det var i Olsenbandens... Jeg mener, det var Olsenbanden... Det er også der, hvor de har enderne. Det er i Olsenbandens store kup, og det er i film nummer 4. Okay. Ja, det kan godt være. Hvor mange gange siger Egon til Yvonne, ti stille, sindssyge kvindemenneske? Det gør han 8 gange. 8 gange alt i alt? Ja. I Olsenbandens sidste bedrift i hvert fald. Så er det den sidste spørgsmål. Ja. I hvilke... Hvad har den kapitalistiske skurk ikke heddet? I siger kapitalist... Nå... Puh, det ved jeg sgu ikke. Der er jeg ikke lige med. I hvert fald kapitalistskurken har i hvert fald heddet J.M.R. Holm Hansen Jr., det vil sige for John Morgan Rockefeller, så har vi. Og så har vi Bang Johansen og Hallandsen. Ja, vi kan vist konstatere, at vi alle tre er lige store superfans af Olsenbanden. Men nu skal vi jo til at
og videre i teksten. Ja. Så jeg har en plan. Vi skal ud af studiet. Ja. Skide godt. Hvad skal du bruge? Vi skal bruge os selv. Ja. Så lad os se at komme afsted. Jeg skal nok, jeg skal nok. Olsenbanden er ikke bare populær herhjemme i Danmark, men den er også populær i udlandet. Og hvem der er, Jeppe? Elsker du også at se Olsenbanden ligesom meget som jeg? Jamen, jeg kan godt lide Olsenbanden, men jeg ser det ikke rigtigt. Det er så... Nu skal vi videre til noget andet. En af vores kollegaer, Niels Dahl, han har haft en svær tid. Han har mistet sin familie, sin mor, sin far og sin storesøster. Så han er nemlig den eneste Dahl, der er tilbage. I kan se hans livshistorie lige her. Der er ikke flere tilbage. De er væk alle sammen. Min mor, min far og min storesøster. Når så den tid kommer, skal du så herop og ligge ved siden af dine søster og forældre? Hvis der er plads til os, skal jeg. Så du er den sidste Dahl, der er tilbage? Ja, det er jeg. Niels Dahl er født den 11. juni 1964, for tidligt. Han fik for lidt ilt under fødslen, og det resulterede i en hjerneskade. I starten lå han i kuvøse og var tæt på at dø, og han er derfor døbt på sygehuset. I dag er Niels taget på en tur tilbage i tiden, til barndommen og til Ringkøbing, hvor han voksede op. Til gode minder om mor, far og søster, men også til dårlige minder om grov mobning i skolen. Vi er på Grønvangen i mit gamle barndomshjem, hvor jeg har haft mange dejlige fornøjelser og en dejlig barndom. Det er underligt at se sit gamle barndomshjem igen, for der var, jeg kan se, der er sket en hel del i haven. Men det er jo kommet nyt til, så skal det jo laves om, jo. De var nogle rigtig kærlige forældre. Og det var, at de var hjælpsomme, hvor de gerne ville gøre det så godt for mig som overhovedet muligt. Og de ville prøve at lære mig at køre på tohjulscykel. Det måtte min far opgive, for det magte jeg simpelthen ikke. Det betyder altså utrolig meget, hvordan ens barndom er, så man kan have noget at tænke tilbage på med en æge. Min storsøster var 4 år ældre end Eva. Hun blev en rigtig god støtte for mig, eftersom jeg ikke kunne så meget, så var det en kæmpe hjælp for mig at have hende som støtte, for hun kunne forstå, hvad jeg sagde, så var hun tolk over for mine forældre. En del af Niels' barndom foregik ved Vesterhavet sammen med forældrene og søsteren. Det var her ude vi to, når vi virkelig skulle have en, når vi virkelig skulle blæses godt igennem dem på alle os tider. Så er det her ude, men to. Ja, det er bare herligt
og komme op i klitten og se, hvad der gemmer sig op på toppen. Ej, prøv lige at se, hvor er det sundt herop. Det er underligt. Et andet frirum i Niels' liv var ferierne med forældrene på Arnborg Camping, som ligger midt mellem Skjern og Herning. Der nød vi hinandens selskab. Vi kunne gå ned til åen og gå nogle gode ture dernede. Og vi havde et sted, vi kaldte Koglestedet. Der kunne vi godt få flere timer til at gå ned. Hvor fantasien blev sat i sving. Hålerne, de kunne både være mursten, mørtel, køer, grise, får og alt muligt, hvad vi kunne finde på at lege med kogler. Og det er godt at få sat fantasien i sving, og vi havde et dejligt fællesskab, når mor kom ned og hente os, efter hun havde sovet til så på sin middagssøvn. Så var det simpelthen bare herligt. Så kunne vi gå tilbage og få et eller andet godt. Enten noget te, kaffe eller noget andet, som vi havde med. Det var dog ikke alt, der var fryd og gammel. Hernede kunne man nemt blive stukket af myg. Så vi havde altid propylalkohol og vand med, så man kunne få tørre, for man kunne sappe de der bæster af myg. Åen var også et af favoritstederne. Vi har fanget mange, mange forskellige kæter. Vi så på dem og satte dem ude igen, hvor de hørte dem. Og vi havde en bog med, hvor vi kunne læse om det. På rejsen tilbage i tiden kommer Niels forbi børnehaven i Ringkøbing. I børnehaven fik Niels besøg af en talepædagog en gang om ugen, fordi han stammede. Talepædagogen fulgte med op i skolen og var med til og med 7. klasse. Det var på grund af, jeg var blevet født for tidligt, så havde jeg ikke fået ilt nok til hjernen, og derfor var det, at jeg begyndte at stamme. Jeg blev også drillet med, at jeg ikke kunne tale flydende rent. Det var meget irriterende. Så blev man mere usikker på sig selv. Min epilepsi startede i efteråret 1979, hvor en søndag eftermiddag, jeg sad hjemme hos far og skulle se en rigtig god film i tv, men jeg fik den aldrig set færdig, for lige pludselig så besvimede jeg, og far ringede efter folk. Og det næste, jeg så kan rindre, er, at jeg vågner op på skadestuen på Ringkøbing sygehus. Så bliver jeg indlagt der, og så skal jeg gennem en del undersøgelser i Holstebro sygehus, hvor de havde en special afdeling for epilepsi. Begge forældre var lærere. Moren på samme skole, som Niels gik i. Det var gode forældre, som gjorde næsten alt for Niels. Hvis jeg skulle nogen steder, jamen så var de nødt til at køre mig derhen. Ellers så kunne jeg komme med til de der ting, som jeg gerne ville. Så blev jeg kørt frem og tilbage. Og i min skoletid, når klassen skulle et eller andet sted hen på cykeltur, så blev enten skoleinspektøren spurgt, eller også pedellen spurgt, om de ville køre mig, for de ville også gerne have
have mig med. Hvornår er du født, Niels? 1964. Okay, så det vil sige, at du er en af de første, fordi skolen blev taget i brug i 1969. Din mor var lærer, var det sådan? Ja. Grimmor, det hele. Ja, jeg kan huske navnet, ja. Min mor gav mig mange krammer, og vi kunne tale om det hele. Men en dag i skolen fik jeg hende som vikar, og det var jeg ikke særlig glad for. For jeg vidste ikke, hvordan jeg lige skulle tiltale hende. Så da jeg kom hjem fra skolen den dag, spurgte jeg hende, hvordan skal jeg tiltale dig i skolen? Du siger, Rigmordal, men herhjemme må du gerne sige mor til mig. At Niels gik i en almindelig folkeskole var ikke altid rart. Han blev drillet og var et nemt mobbeoffer. Hvor er jeg tit, der kom hjem med i tuslåede briller, fordi der kom en bold susende og knuste brillestil. Så jeg har fået mange par briller på forsikringens regning. Heldigvis havde Niels to gode kammerater i klassen. En, der hed Lars Bo Langesen og Søren Skyrm. Hvis de opdagede, at der var nogen, der drillede mig godt, så lagde de sig imellem og fik drilleriet stoppet. Niels mistede sin mor i 1975 på grund af kræft. Hun blev 46 år gammel. Niels var kun 10 år, da hun døde, og hans storesøster på 14 påtog sig rollen som mor for ham. Der skulle min storesøster både være søster for mig og en reservemor for mig. Så hun havde nok og knok at gøre. Hun klarede det rigtig godt, for der stod vi. Vi var nødt til at stå sammen, ellers så kunne vi ikke klare det. I 1978 kom Niels på skole i Herning. Her gik han de sidste 4 år af sin folkeskoletid. Det var en almindelig folkeskole, men der var tilknyttet en taleklasse. Niels havde læseproblemer, og han havde svært ved at følge med. Det gik da, men jeg måtte knokle endnu mere, for at jeg kunne følge med i skolen. Også her på Herningholmskolen blev han mobbet. Men denne gang tog han selv affære. Jeg sagde det til lærerne, og så fik de elever, der gjorde det, en ordentlig opsang, at det skulle de lade være med. For jeg var god nok, som jeg var. I 1982, efter skoletiden, kom Niels på et beskyttet værksted i Skjern. Ja, det er så min gamle arbejdsplads, den er, hvor jeg har været i 17 år. Der startede han med at lave klodser til senge på træværkstedet. I småtingsproduktionen lavede han hængsler til velfaksvinduer. Men det var i 2002, at jeg sagde op her. Okay. Og der sagde I til mig, det klarer du aldrig. Du kommer snart tilbage. Okay. Og nu skal jeg vise jer. Jeg kommer efter 16 år med nyt arbejde. Men Niels, ved du hvorfor, at vi sagde, at du kommer tilbage? Det plejer vi nemlig at sige til alle vores medarbejdere, der rejser, fordi de kan nok ikke undvære os. Aha. Og vi er så glade ved dem der medarbejdere, så vi er okay her at komme af med dem. På den, så? Ja. Nu kan du se, nu kommer Niels. Niels? Ja. Goddag, Niels. Goddag. Det er hyggeligt at sige, at det er korrekt, at det er 2002, 16 år siden du stoppede. Jo, det er... Jeg havde ikke rigtig nogen gode venner på værkstedet. Du havde været arbejdet sammen med ham inde i pakkeriet en gang. Ja. Da han bor inde en gang. Jeg sagde, det derovre... Hvad kan du huske, hvor vi arbejdede med? Det var rent faktisk velfaks. Det var det, der var. Og det var enten var det stopklodser, ja. Eller også var det sige enkler.
Ja. Enten skulle der én skrue i, eller skulle der to skruer i. Ja, det var nogen, der skulle tre i. Og nogen med tre, ja. Det var rensle, lave pisk, skogri og opbevaring på værkstedet i skæren. Det var noget anderledes oplevelse. Hvorfor? Det er fordi, der blev slået to værksteder sammen til lidt. Jo. I 1983, der tog jeg et år på Hoptrup Højskole. Det var nogle dejlige måneder der. Det gjorde, at jeg fik nyt udsyn på mange ting, og det gav mig også mod på at komme i livet. I 1997 mistede Niels sin elskede søster Birgit. Hun døde af mavekræft og blev kun 36 år gammel. Hun var altid storsøster for mig, for hun havde altid tid til en snak om alt muligt, sådan så vi der kunne jeg få tømt min tipvogn som løn og komme videre i livet. Jeg savner hende rigtig meget. I 2001 mistede Niels sin far. Han blev 75 år gammel og døde også af kræft. Niels fik tilbud om at flytte til Åbenrå i 2002. Sofus Boas, som var nabo til Niels' søster, mente, at det var bedre for ham at komme til Åbenrå. Min kone og jeg havde ligget adskillige gange og kørt til Ringkøbing. Også for at støtte ham i hans dagligdag og faren og hans sygdom osv. Det var egentlig ret krævende, og vi fik lejlighed til ham inde i Slotsgade, og det tror jeg var en god løsning for Niels. Og Niels var lykkeligvis noget udadorienteret, hvilket betød, at han fandt vej til Sankt Nikolaj Kirke, så han kom ind i et menighedsfællesskab. Niels har ikke fået lov at opleve, at omgivelserne lærte at forstå ham. Niels fik for eksempel på grund af sit talehandicap ofte den situation, at man ikke lod ham tale ud, på trods af at Niels udmærket kunne tænke og havde meninger og havde noget, han gerne ville sige. Det er hyggeligt at være sammen med Aarhus, og vi læser bøger sammen og hører klassisk musik sammen, og vi spiser også sammen, når han ellers er der. Men det er ikke kun Niels, der har glæde af Sofus' selskab. Det betyder også meget for Sofus, at Niels valgte at flytte til Åbenrå. Det har på mange måder været en glæde, det må jeg sige. Og det har været rigtig, rigtig godt. Netop det, at Niels med sin baggrund kom godt i vej og har fået et liv, der giver mening og indhold. Niels har sin egen lejlighed, men han har tilknytning til et bofællesskab, hvor han kan få noget hjælp til økonomi og rengøring. Han er tilfreds med sit liv, men han håber på en dag at møde en sød kæreste. Jeg blev lun på en skøn pige på Hoptrup Højskole, men hver weekend så kom kæresten
og snup hende for næsten af mig. Det kunne være rigtig rart at have en god og forstående pige, som kan hjælpe med lidt små ting nogle gange. Det skulle være en god og kærlig person, som forstår mig, og som kan klare nogle ting sammen med mig også. Og det må gerne være en, der har bil og kørekort, så vi kan komme lidt rundt og se nogle gode steder, i stedet for at man skal tage det offentlige transport altid. Det kan jo være, at hun findes derude et sted. Det er jo aldrig for sent. Ja, det var Niels' livshistorie, og vi vil bare sige, at vi er rigtig glade for at have Niels her på Glad som en af vores kollegaer. Jeg er i hvert fald helt enig med dig, Jeppe, og jeg har også stor medfølelse for Niels, i hvert fald for at sige, at jeg også kender den følelse af, at jeg også har mistet nogen, man holder meget af. Ja, det har jeg også, og det er virkelig trist, og det er sørgeligt. Men ja, det var sådan set alt det, vi havde til jer for i dag. Vi er tilbage igen i næste uge med flere programmer til jer. Og husk at passe rigtig godt på jer selv derude og holde afstand og få drikket en masse god vand. Og hvis det er godt, så kan vi i hvert fald anbefale, at man går en tur ud i naturen eller måske et helt andet sted. Men vi ses igen til næste gang. På gensyn.